down for another day. Nobody's gonna save me. Empty it out, let me. Hej så, folks. Jeg er en irriterende mand, fordi jeg hele tiden drejer rundt med hovedet. Ja, jeg er ikke så nice. Er klar, er klar, okay. Bøjl! Kister, kister, kister. Jeg fik ingenting. Jeg fik hele ingenting, Anton. Jeg er væk herfra. Anton, jeg er væk. Filmer du stadig? Nice, nice, nice. Fint nok. Jeg ved ikke, hvor jeg skal gå hen! Ah, hjem igen. Jeg har løbet ud af det der lave, og nu tror jeg, jeg dør. Hvis jeg gør det, så vil det være rimelig dumt. Gud, hvor jeg tæt til... Jeg er død. Vi kalder nok bare det for en fail episode, men vi vil stadig have den. Fordi det er sjovt at have sådan noget pis her. Jeg skal kalde det her... Jeg vil putte den her i min let fail. Jeg vil lave den her til en let fail episode 2. Kraftedet med lol, det der. Kraftedet, så er lol, Anton. Jeg kan lige skal lige starte det. If I was on my way, I'll be griefing. Okay, jeg skriver på. Jeg er ikke sikker på, at I vil se, hvad jeg laver, fordi... Jeg tror godt, at de filmer selv Minecraft. Det er også lige meget. I har ikke brug for at se det her pis. Det var dog snart. Kom nu, Anton. Du kan vinde. Spørg dig se. Acer, Fraps, Movies. Nej, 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 jeg skal ikke åbne. Så kan jeg lige skulle holde. Luk. Det er fucking lige meget. Og så var der, hvad der, hvad der, hvad der, hvad der, hvad der. Bring me down for another day. Nobody's gonna save me. Empty it out, let me. Lol. Hvad var det? Lol. Det var en hel masse lol. Okay, se. Se, store, let's play.